Nutcase har lavet nye hjelme til de allermindste, altså det vi kalder Baby Nutty. Alle de nye modeller er med MIPS, og ellers er der ikke den helt store forskel. Men lad os kigge på en anden. Nutcase, Shark, Gloss, med MIPS, det er det gule indlæg, du ser inde i. Bagtil, elastik, bespænding, det vil sige, den former sig efter hovedets pasform. Fitlock magnetspænde, klemmefrit ved hagen. Og så er det en letvægtshjelm, det vil sige, den er indmoldet, den er lavet i et. Ikke nogen inderskal eller yderskal, der gør den tung. Flad bagtil, når den skal sidde bag på cykelstolen. Lækker ny hjelm.